Vi skal prøve at lave et matematisk bevis for, at hvis n er et helt positivt tal, så hvis vi har x i n og differentierer den, så får vi n gange x i n minus 1. Og den måde, vi vil prøve at bevise den her sætning på, det er ved hjælp af et induktionsbevis. Induktionsbevis er lidt mystiske første gang, man møder dem, men nu prøver jeg at løbe selve beviset igennem, og så til sidst prøver lige at få en eller anden idé om, hvorfor er det egentlig, det virker? Hvorfor har man egentlig bevist sætningen nu? Der er tre dele i sådan et induktionsbevis. Der er en basis, så er der en antagelse, og så er der et induktionsskridt. Og basis går ud på, at man får n lige med 1, altså 1 er jo det mindste positive tal. Så derfor så starter jeg ud med og finde ud af, om den her sætning, den mon gælder for n lige med 1. Altså det mindste n, jeg kunne vælge. Og hvis n er lige med 1, så står der jo her x i første. Så vi skal altså prøve at have bevist, at sætningen gælder for n lige med 1, altså x i første. Hvis vi nu prøver at bruge sætningen her på x i første, så står der jo ifølge sætningen, at jeg skal putte 1 ned foran gange x opløftet i n, det var 1, minus 1. Der kommer altså til at stå 1 minus 1. Ja, det må jo være lige med et 1-tal gange x i 0. Og alting i 0 er jo 1, så her står der 1 gange 1, det er et 1-tal. Så hvis den her sætning er rigtig, så skal der altså gælde, at når jeg differentierer x i første, så får jeg et 1-tal. Men det har vi faktisk allerede bevist tidligere. Fordi vi har jo nemlig bevist, at hvis man differentierer a gange x plus b, så får man a. Det har vi bevist ved helt almindelig anvendelse af tretrinsregel. Så det betyder altså, at når jeg differentierer x, så ved jeg, at jeg får et 1-tal, så sætningen her gælder altså for n lige med 1. Så har vi det punkt her, som hedder antagelse. Og det vi gør nu, det er, at vi antager, at sætningen gælder for n minus 1. Vi antager altså, at der gælder, at hvis jeg har x opløftet i n minus 1, så bruger jeg sætningen her og siger, at så tager vi n minus 1 ned foran gange, og så skal jeg sige x opløftet i n minus 1 minus 1. Fordi jeg skulle jo tage det, der stod her, og så skulle jeg trække 1 fra. Det vil sige, at jeg antager altså, at når jeg differentierer x opløftet i n minus 1, så får jeg n minus 1 gange x opløftet i n minus 2. Det var induktionsantagelsen. Og nu kommer vi så til induktionsskridtet. Og det er altid induktionsskridtet, der er det sværeste i et induktionsbevis. Og nu skal vi så prøve i induktionsskridtet her at bevise, at det gælder for en større end det, vi har antaget. Og en større end det, der står her i antagelsen, det må jo så være n. Fordi før jeg antog jo, at det gælder for n minus 1, og hvis jeg så lige går et skridt fremad, altså lægger 1 til n minus 1, så kommer jeg jo op på n. Så jeg skal have bevist, at sætningen gælder for n. Og undervejs har jeg en forventning om, at jeg nok skal bruge min antagelse. Men vi prøver at tage x i n differentieret. Og jeg ved jo altså ikke, at den her sætning heroppe gælder. Det er det, jeg skal bevise. Tricket her, det er, at jeg kunne godt tænke mig at gå over, komme over og bruge min produktregel. Så i stedet for at skrive x i n, så skriver vi x gange x opløftet i n minus 1. Og det er det, jeg vil differentiere. De her to udtryk er jo det samme. Fordi hvis jeg nu sagde x gange x i n minus 1, så ville jeg jo netop få x i n. Så jeg har bare skrevet det på en lidt mere besværlig måde, og det er fordi, nu kan jeg bruge min produktregel. Produktreglen siger, at først skal jeg differentiere den første funktion. Den første funktion hedder bare x. Den skal differentieres gange. Så skal jeg lade den anden stå. Plus, så skal jeg lade den første stå. Den var x. Og så skal jeg differentiere den anden funktion. Det er jo x opløftet i n minus 1. X differentieret, det giver det et tal. Gange x i n minus 1 skal lade stå. Plus, så skulle jeg bare det x her, jeg havde lavet stå, gange, og så skal jeg differentiere x i n minus 1.
Men der går jeg lige op i min antagelse. Fordi den sagde jo, antagelsen var jo, at den gælder for n minus 1. Så den ved jeg faktisk, hvordan den differentieres. Den differentieres nemlig som n minus 1 gange x opløftet i n minus 2. Nu skal vi have reduceret lidt på det her udtryk. Om vi ganger med 1, det er der ikke nogen grund til at skrive. Så her står x i n minus 1 plus, og så her står der jo x i første. Og det ganger vi lige med x i n minus 2. Så der står x gange x i n minus 2. Det må være x i n minus 1. Potensregnereglerne siger jo, at jeg skal sige 1 plus n minus 2. Jeg skal lægge eksponenterne sammen. Så det bliver altid x i n minus 1. Og i forvejen, der stod der jo lige det der n minus 1 her foran os. Lige med. Det første er bare det samme som før. Og så har jeg lige gang det ind i parentesen her, så der kommer til at stå n gange x i n minus 1. Det var den her gange den her. Minus. Og så står der 1 gange x i n minus 1. Står her. Så kan vi se, at det første led her, minus, og så står der præcis det samme herom. Så de går jo ud med hinanden. Og tilbage står der altså n gange x i n minus 1. Og det var faktisk også det, jeg skulle komme frem til. Fordi nu har jeg jo faktisk vist, at sætningen også gælder, når der står n herop. Så nu er jeg færdig med induktionsbeviset. Så hvad var nu meningen med det hele? Jo, vi vidste jo, vi startede jo med at have viden fra tidligere om, at sætningen faktisk gælder for n lige med 1. Det havde vi bevist ved helt almindelig trinsregel. Men nu ved vi jo, at hvis den gælder for n lige med 1, så må den også gælde for n lige med 2. Fordi vi havde jo heroppe i antagelsen, at hvis den gælder for 1n, så gælder den også for det n, som er 1 større. Og 2 er jo lige præcis 1 større end 1. Så hvis sætningen gælder for 1, så gælder den også for 2. Okay, jamen hvis den gælder for n lige med 2, så kunne det jo være det her. Nu ved vi, at den gælder for n lige med 2. Jamen så gælder den også for 1 større end 2, altså så gælder den også for n lige med 3. Men hvis den gælder for n lige med 3, så ifølge det arbejde, jeg lavede her, så gælder den også for 1 større end 3. Det vil sige, så gælder den også for n lige med 4. Ja, og sådan kan jeg jo altså blive ved. Jeg kan blive ved og blive ved, og det vil sige, at jeg har ved hjælp af induktionsbeviset vist, at hvis n er et helt positivt tal, så vil jeg altid kunne differentiere x i n'te som n gange x i n minus 1.